Hej, jeg vil gerne prøve at fortælle jer lidt om aftrækket på et pillefyr. Et aftræk på et pillefyr, det er sådan set hele motoren i hele forbrændingssystemet. Hvis aftrækket ikke er i orden, så er pillefyret heller ikke i orden, og den laver ikke en ordentlig forbrænding. Der er nogle ting, der er gældende, for at man får et godt aftræk på et pillefyr. Det er, som det allerførst, ikke have mere røgrør end højst nødvendigt. Lad det være vandret eller opadgående røgrør. Det sikrer, at man får en bedre flow op igennem røgrøret, og det sikrer også, at man får en bedre termik, eller varme, der driver og løfter røgen op igennem skorstenen her. Jeg har lavet en lille opstilling her for at forklare, hvad man skal prøve på, eller satse efter at lave, når man opstiller et pillefyr. Det er vigtigt, at røgrøren det sådan har et rimeligt flow, altså ikke for mange skarpe vinkler ind igennem her. Hver gang man har en vinkel, så tager det farten af røgen, fordi røgen den rammer jo mod en vinkel, og så skal den måske til at opad igen, og så rammer den i en vinkel mere, og så skal den til at henad igen og ind i skorstenen. Det bremser røgen hele tiden. Så får man ikke et ordentligt flow. Man kan bruge 45 graders bøjninger her, eller man kan bruge det, man kalder 2x45, altså en halv eller 90 graders vinkel op igennem skorstenen. Knærøg, det plejer jeg aldrig at anbefale, altså skarpe knæ. Der er det ligesom at ramme en mur, og så skal det op igen. Det er altid nemmere for røgen at køre i et vist flow, uden at få hastigheden af. Udover det, så er det meget vigtigt, at røgrøret det forbliver varmt. Det er temperaturen oppe i selve skorstenen, der skal lave termikken, opdriften i skorstenen. Så derfor er det vigtigt, at man tager og isolerer så meget som muligt af sit røgrør. Og så er det sådan set lige meget, om man har en halv meter eller 20 cm. Bare ganske få grader, det kan være nok til at få det hele til at flow rigtig op igennem skorstenen. Men få isoleret røgrøret op i skorstenen og helt ind til skorstenen. Der hvor man har renseklapper, der kan man godt undlade at lave et stykke isolering. Men bare man har taget det mest vigtige hele vejen op igennem. Der sker jo det her med røgen, den skal vandre herfra og op igennem skorstenen og løfte røgen op igennem. Og det er temperaturen, der laver termikken og flowet i skorstenen. Hvis det ikke er i orden, så risikerer man, at man får sådan en kold prop op i skorstenen, som næsten ikke er til at løfte ud af skorstenen. I gamle dage, der brugte man jo det her med at lægge en avis ned i renseklappen og fyre af, og det var simpelthen for at få noget ordentligt opdrift i skorstenen, inden man begyndte at fyre op. Men teknikken virker stadigvæk. Man skal have noget ordentligt varme i skorstenen hele vejen op igennem. Der kan være visse skorstensforhold, hvor skorstenen enten er blevet kold eller har kørt kold i meget lang tid, og hvor det ikke rigtig er til at redde igen med temperaturen. Og så er løsningen enten at sætte et foringsrør i, eller en røgsuger i toppen af kedlen her, eller kedlen i skorstenen, for at ligesom trække flowet op igennem. Jo mere flow du har på din skorsten, jo nemmere har det også ved at suge eventuelt fugt og kulde ud af skorstenen. Flow, det gør, at det trækker med ud hele vejen op igennem. Og det er også gældende på sådan en her, uanset om det er en stål eller en muret skorsten. På muret skorsten, eller iskernskorsten, der er det lidt mere tricky, kan man sige, fordi der kan man godt have haft en skorsten, der faktisk har kørt fint i et år, eller 2, eller 3, for den sags skyld. Men en har kørt kold i toppen. Så sker det her efter en periode, 1 år, 2 år, et eller andet, at dem her sten, de kan ikke rumme mere fugt. Og når de ikke rummer mere fugt, så begynder proppen at sætte sig ind i skorstenen. Ligesom en kold morgendis på en mark, der ligger inde i skorstenen. Man kan simpelthen ikke løfte det op længere. Og det har vi set mange eksempler på, en skorsten sådan set er gået død efter et år eller 2 eller et eller andet. Og jeg har kunder, der siger, at nu har det kørt godt i 3 år. Ja, og nu vil det bare ikke mere. Det er simpelthen skorstenen, der kan være fuld af kulde hele vejen ned igennem, og blæseren
i et pillefyr, den er ikke stor nok til at løfte sådan en kuldeprop op. Der skal enormt meget kraft til, faktisk. Og så er der jo egentlig ikke andet at sætte en foring i, eller en røgsuger i toppen. Røgsuger vil jeg altid anbefale, det er det bedste. Men ellers, om ikke andet en foring, så røgen den ikke kan komme ud på stenen igen, og ligesom lave kuldebro, så rørt glat ind i, og har bedre, eller meget bedre chance for at lave et flow op igennem skorstenen. På kedelsiden, der kan man også gøre forskellige ting for at øge trækket, eller lave bedre træk i selve skorstenen. Og det gælder stort set alle kedler her. Nu står jeg her ved en skotte, og vil prøve at forklare lidt, hvad man kan der, men det gælder generelt alle kedler indeni. Der er der altid en eller anden form for mulighed for at lave et bedre aftræk, end det er fra starten af. På sådan en skotte Blackstar fyr her, Woody, den havde mange ting, men der sætter så et vuggesystem her bag i kedlen her. På det her vuggesystem, der sidder der aller bag en lille plade ned over det bagerste røgslag. På den her plade, der sidder der to 8 mm skruer. Dem kan man skrue helt i bund, så løfter man ligesom pladen op ind i kedlen og giver røgen lidt bypass ind igennem kedlen, altså bedre træk, en mindre røgmodstand. Det øger temperaturen og flowen i kedlen. Er det helt skidt, så kan det være nødvendigt at tage hele vuggesystemet op, pille pladen her af og lægge den tilbage ned over røgslagen. Så får man en endnu mindre røgmodstand ud igennem kedlen, altså det bedre træk. Så er der nogen, der siger, at man taber så ikke noget af virkningsgraden, når tager det her vuggesystem ud. Det gør du selvfølgelig, men alligevel gør du ikke, fordi det er mere omkostningstungt at have en dårlig forbrænding, end det er en god forbrænding. Så ved at du tager det her ud og får en god forbrænding, så vinder du faktisk mere på energien, end du gør ved at have det i og have en dårlig forbrænding. Hvis de aftrækker i orden og fungerer som skal, så vil du egentlig slippe af med alle dine sorte ufor afbrændte piller og hvad der ellers sker ved brænder. Man kan ikke justere sig ud af det på læseparameteren, det vil jeg våge påstå. Fordi det svarer lidt til, at man har reduceret røgmodstanden, eller lukket røgrøret mere eller mindre på sådan en kedel. Og det svarer lidt til, at man prøver på at brænde noget af i en sodavandsflaske eller noget. Det vil aldrig rigtig gå godt, hvis det er lukket den ende. Man får ikke et flow igennem. Så det du rent faktisk justerer på, hvis du prøver på at justere det ind på blæseren, det er egentlig, hvor langt pillerne de hopper op i luften, inden de hopper ud i askeskuffen og ikke er ordentligt forbrændt. Det kan vi nok alle sammen regne ud, at det giver ikke særlig god økonomi. Pillerne de hopper op, og de brænder godt lidt, men efterhånden som energien hopper ud af pillerne, så vejer det lidt mindre, og så hopper de ud i skuffen. Det er reelt det, der sker. Så hvis du skal lave en helt optimal forbrænding på sådan en kedel, så er det at bringe skorstenstrækket i orden. Sørg for at få ordentlig røgtemperatur, ordentlig flow ud igennem skorstenen. Minimere røgmodstanden i kedel, til det lige nøjagtigt passer, og justere din blæser efter det. Den sidste lille fodnote, det er, at hvis du øger røgtemperaturen fra 65, eller kedeltemperaturen fra 65 til 70 grader, så øger du også røgtemperaturen 5 grader. Og 5 grader, det kan også være nok til at få det hele til at flow ordentligt igennem. Så det er også en mulighed. Det var vist alt, hvad jeg havde at sige. Tak for i dag.